Thomas, triangle hans ben. Triangle hans ben derfra, Thomas. Skift den til crossface, skift den til crossface. Venstre arm til crossfacen, Thomas. Thomas, få venstre arm til crossfacen derfra. Thomas, få den underhug med højre. Underhug med højre. God base. Få en god position derfra. Det er flere position. Bra, Thomas. Pas på den andre hug, Thomas. Pas på andre hug. Det er klart på den her. Ja, knæet i midten, så du vil gerne. Du vil gerne. Du vil gerne, Thomas. Derfra. Helt ude med hele benet. Ned med hoften. Crossface. Pas på den kæbe, Thomas. Pas på crossfacen derfra. Flot, rigtig flot det der. Okay. Det er bare en ind med det der. Ja, sådan der. Pas på dig. Pas på dig. Ja. Du er en tøj i bandet. Ja. Det er så flot, Thomas. Hold den, hold den. Fokusere på basen. Fokusere på basen. Der er sådan der, Thomas. Lavt også. Avstand, god avstand, etterpå avstand.
kroppen, slå kroppen, slå kroppen, slå kroppen, slå kroppen, kast beinet. Hard time.